tilbage. Vi skal have den gode gamle med det skille i de dage. At der udgiver en befaling og så videre, min ven. Hvert år til jul får vi den igen og igen. Augustus var den regerende romer, ville vide alt om alt, I vil nok ikke tro mig, men okay, han befalede i alle fald, at hele verden skulle skrives i MATAL! Josef var fattig, havde ikke meget at give af, men drog afsted ved jomfru Maria. Jomfru og jomfru, det er så meget sagt, der var en lille kage i ovnen, der var ved at blive bagt. Josie Boy havde ikke været der selv, men der var noget med en gut, der hed Gabriel. Hun var ikke helt på toppen, hun var temmelig mat, da de kom til Bethlehem meget sent en nat. Det var stort set umuligt at få et sted at sove, der var ingen hjælp, og folk var ganske grove. De gik omkring, tækkede og plade, og til sidst fik de lov til at låne en lade. Der var dyr og hø og en krybbe så trang, og 1, 2, 3 gik fødslen i gang. Det blev en dreng, ja, yeah! Og han var ganske køn. Det tror da pokker, han var immer væk Jehovas søn. Der manglede lidt stil over stedet han lå, men så knock, knock, bank, bankede det på. Det var tre vise mænd fra Østerland, der havde vandret gennem mange ørken og sand. Hyrder kom til, for barnet er gæstri. Ja, folk væltede ind og begyndte at feste. La la la, os alle bede Amen Patrol. Cirka 30 års break i historien, hvor Jesus går rundt og pusser og klorer, inden han var skabt, yeah! For noget smukt og stort. Der var massevis af ting, han måtte se og få gjort. Så en dag han kom ned til det klare blå vand, så han døberen Joe, der stod med en spand og hældte fluidum i hovedet på alle dem, der troede, at de havde en lille bid af himmerige til gode. Han sagde, Joe, my man, hvad med at give mig et skridt? Hey Jesus, for fan, er du blevet komplet nuts? Jeg mener, det er jo dig, der er sønnen. Og Jesus sagde, Joe, skru nu ned for bønnen. Se, ørken er varm, og det er lidt for hit, så en lille smule vand vil bare være så fedt. Okay, Joe havde ret, han var superstar. Han måtte vise hele verden, hvem han var. Og chancen kom en skønne dag, da familien fik en invitation, der sagde, kære venner, ja, vær så artig. Kom til Cana straks til et lille party. Der var bryllup, fart på, fest og sang. Og senere da det hele var godt i gang, sagde Maria til Jesus, nu er det ved at være slut. Hvor hvad der er vist, løbet tør for sprut. Tag det køligt nu, sagde han med et grin. Og 1, 2, 3 blev vand til vin. Og den historie gik, så det begyndte at piple frem med folk, der ville være disciple. Så nu drog han rundt i hele landet, gik overalt og sågar på vandet. 20 og 12 kunne blive hans ven. Blinde gav han syn igen. Og se, en død mand, sagde han, røjster nu. Og se, ja fame, ja manden gjorde det sgu. Men præsterne i al deres arrogance sagde, sæt det stopper for denne konkurrence. For vi var smarte, ja, yeah! De kunne deres kram. Lad Pontius Pilatus stødstømme ham. De sagde, Bridget Ponty, gamle dreng, vi har en gut, der er blevet sådan lidt for streng. Det korte af det lange er, vores held bliver taget til fange, helt uanmeldt. Ypperste præster holder ham for nar. Folk og disciplene falder fra. Og da han hænger på korset, kommer der en mand, som håner ham det bedste han kan. Hvis du er så stor, og hvis du er the king, hvorfor hænger du så der og gør slet ingenting? For jeg skal op og sidde ved min faders side, når vi to mødes igen, så du så slemt ud at skide. Men endelig hørte pinen op, og ånden forlod hans stakkels krop. Blot 3 af dage skulle gå, før en guds søn ville genopstå. Som sagt så gjort, han var meget kæk. Alle folk så, at stenen var rullet væk. Men der var intet lige, og der var intet blod. Men der lå et brev, hvor der stod, at stå op af sin grav, det er jo ikke besindigt. Men jeg keder mig noget så afsindigt. Nu er stilen lagt, og jeg er helt intakt. Prøv at huske på de ting, som jeg nu har sagt. Så vær lidt rar, tag og elsk de næste. Drop mammon, ræs og lad være for peste. De andre får i den store flok. Behave yourself, så ses vi nok. La la la, lad os alle bede. La la la, lad os alle bede. La la la, lad os alle bede. La la la, lad os alle bede.